Hello. From Lord Commander Snow at Castle Black. I'm to be the new maester. Ja, det kunne du tænke dig, hva'? Det var jo egentlig også det, jeg troede i din alder, ikke? At man bare kan springe op på en hest og så smide breve rundt, som man har lyst til det, ikke? Som om Saren ikke har bedre ting, at give sig til ind og lede under tilfældige muskelsokser efter breve, som du har smidt. Which is why I'm here. Det er også en god idé. Yes, well, I suppose that life is irregular. Du kan blive ringbind. Du skal ikke tro, der er noget, vel? Prøv lige, vi gik alle sammen hed Fyrst Valder, hvis du ikke var leder.